aften her, og velkommen til Peter and the Oven. Jeg er blevet opfordret til at lave en afsnit på dansk, og det her er et af dem. I dag der laver vi ciabatta-brødet, og jeg har lavet det på engelsk, men der er lige et par justeringer, så hvis man er bedre til dansk end til engelsk, så er det her helt sikkert det bedste afsnit at følge med i. Vi hopper bare lige ud i det med det samme. Vi starter med at lave en fordej, som skal stå i 8 timer og blive lækker. Så først noget vand og tilkram gær. Det skal vi lige have rørt godt ud i vandet. Det må gerne være koldt vand i øvrigt. Det må gerne. Det skal helst være koldt vand. Og det skal det, fordi det ved jeg virkelig ikke. Sådan. Og så 300 gram mel. Bum. Og opskriften den står selvfølgelig i beskrivelsen på YouTube, ligesom den plejer. Den skal bare lige røres sammen, så der ikke er nogen så, hvad skal man sige, tørre klumper. Og så skal den stå i mindst 8 timer natten over eller sådan noget. Det kan godt være, at det kan gå med 6 timer eller 7 timer. Men, sådan, dækket til. Så har vores fordej, den har stået i 8 timer, og nu skal vi have lavet dejen. Den får lige lidt vand. Og så får vi lige noget fordej, så de her dejskrabber. Sådan. Det er godt blevet. Og så får vi resten af melet. Sådan der. Og i stedet for at blande en masse sand i nu, så blander den bare lige godt sammen, og så får den lige lov til at stå og suge vand, melet får lige lov til at stå og suge vand i cirka 20 minutter. Så er fordej, vand og mel blandet godt sammen, og hvis vi lader det stå nu i 20 minutter, så sparer vi en hel masse arbejde senere, det der hedder autolyse. Nu har den stået i 20 minutter, og det gør vi for at begynde at danne gluten. Nu skal den ældes, og det er lidt forskelligt, hvor lang tid det tager, og det afhænger meget af, hvad for noget mel man bruger. Lad være med at blande mere mel i, det vil være en rigtig dårlig idé. Det her brød det bliver klart bedst, hvis man ligesom giver den lov til at ælde færdig, og nogle gange så tager det altså helt op til 20 minutter. Jeg satser på, at nu har vi lavet den stå i 20 minutter, jeg satser på, at det går væsentligt hurtigere af. Nu putter jeg salt i, og så lader jeg den lige køre det lige så stille ind, og så ældrer den. Og det larmer en hel del, men vi ses, når den er ældet færdig. Jeg skal nok fortælle, hvor lang tid det tog. Så, den har rigtig fået nogle tests, den her. Den kørte faktisk ikke mere end 3-4 minutter eller sådan noget. Det var rigtig fedt. Når man skal teste, om den er nok, så kan man lige tage lidt vand på fingrene, fordi så klister dejen ikke helt så meget. Og så kan man lave sådan en lille test, hvor man strækker dejen. Hvis der kommer lys igennem, så er den færdig. Der er også nogen, der siger, at man skal kunne læse en avis igennem. Det plejer altså ikke at test. Men det betyder, at gluten den er veludviklet, og nu smider den bare over en skål, som jeg lige har puttet en lille smule olivenolie i, så den ikke klister for meget fast, og det bliver rart, når den skal ud af skålen igen. Så, og der dækker den bare til, og så får den lov at stå og hæve i 2 timer. Nu har dejen hævet i 2 timer, og nu hælder den sådan set bare ud på bordet, eller det vil sige, at den godt med mel på bordet, så den ikke klister fast. Hælder lidt for meget end lidt for lidt. Sådan. Og så er tricket at få den her ud på bordet, uden at få presset for meget luft ud af den. Det er luft, vi vil gerne have luft i det her. Sådan.
Og så er lige et mobil ombo, sådan at den ikke klister fast i, i den her metalskraber. Og så i stedet for at begynde at forme en hel masse på den her, som man nogle gange vil gøre med en båd, så hakker den bare i stykker af den størrelse, som jeg nu vil have. Og de her, de skal, man kan godt lave hele brød, men de skal bare blive til sådan nogle boller, som man kan bruge til sandwich eller eller andet. Og så er det så stille over på et stykke bagepapir. Kommer nok lidt meget mel med der. Sådan synes det klister fast, så kan man bare have mel på det mel på hænderne, det hjælper altså også. Så, og så ryger de ind i ovnen i cirka 20 minutter. Temperaturen er 220, men jeg har faktisk haft ovnen varmet lidt højere op, fordi så når jeg åbner, så den varme jeg mister, den, så falder den ned til den ovnen. Det hvor den passer. Så den har stået på 250, men nu er den altså på 220. Jeg har et stykke bagestål herinde, det kunne også have været en bagesten, og hvis man ikke har sådan en, så kan man bruge bare en almindelig bageplade, der lige er vendt om. Men det handler også om at få så meget varme som muligt nedefra tidligt. Nå, jeg køler dem i. Så er vi klar til at tage brødet ud af ovnen. Det ser i hvert fald fornuftigt ud udefra. Så vi tager ikke meget mere. Så lader vi lige dem køle i en 10 minutters tid, og så prøver vi at skære over og se, hvordan det ser ud. Nå, vi prøver at skære dem her over og se, hvordan det ser ud indeni. Det virker i hvert fald sådan lette, fornuftige bobler. Den er stadig lige lidt varm. Men det ser godt ud. God fornøjelse.